Altså det, der er vigtigt, når et barn skal lære et sprog, det er, at det får mulighed for at høre et sprog, som er rigt og nuanceret, kan man sige. Også, altså et stort sprog og et dybt sprog. Sprog fungerer ikke sådan, tror vi i dag, at man bare sådan kan, hvis man hører det, så lærer man det. Barnet skal være aktivt i sin egen sprogtilegnelse, altså det skal have lov til at bruge sit sprog. Så det betyder altså også, at de voksne, der er omkring barnet, skal være gode til at lytte til barnet, kan man sige, eller i hvert fald skabe muligheder for, at barnet faktisk kan få lov til at bruge sproget. Men i starten, når man ikke kender et sprog, så er sproget bare sådan en lydmasse. Så skal man først finde ud af, jamen, hvad er egentlig meningsfulde sammenhæng i den der masse? Og det, der er skrift jo faktisk dejligt, for der har vi jo nogle mellemrum mellem ordene, som kan fortælle os, hvad er en meningsfuld enhed. Så i starten, der lytter barnet selvfølgelig rigtig meget til sproget. Men barnet kommunikerer jo også, men så ikke verbalt sprogligt, men med sin krop. Og så med tiden, så vil barnet jo begynde at udvikle ord selv og få flere og flere ord. I starten skal man jo også have opbygget sin mundmotorik. Der er jo muskler inde i munden og i tungen, og det kender vi jo godt selv, ikke? Hvis man sådan er forkølet, eller der er et eller andet, der ikke fungerer omkring ens mund, så kan det være svært at snakke. Så det er jo også, krop, der sidder der i sproget. Så det skal man også have udviklet. Det mundtlige sprog og det skriftlige sprog har to forskellige fremtrædelsesformer, hvor det skriftlige det er til øjet, og det mundtlige det er til øret. Og det, hvis de får lov til at kombinere de to sanser, så kan det faktisk styrke nogle børns sprog, mener man. Så jeg tænker, det giver rigtig god mening, at man faktisk introducerer begge sprog egentlig ret tidligt, for det kan være en støtte til nogle børn. Og man behøver ikke at være lærer for at kunne lære børn om skrift. Man skal sørge for at give børnene de her skriftsproglige erfaringer. Jeg tænker, det værste, vi kan gøre, det er at slå børnenes lyst til at lære ihjel. Så det er selvfølgelig vigtigt, at man ikke kommer til det. Men ellers tænker jeg jo ikke, at man kan gøre noget forkert ved at vise børnene skriftsproget. Ved at tale med dem om skrift, ved at tale med dem om bogstaver og ord og skriftlige steder. Altså, det tænker jeg ikke, man kan gøre noget forkert ved. At skabe en nysgerrighed og en fortrolighed med skriften, det tænker jeg kun er til gavn for alle. Altså hvis man taler med børn om sprog, så kommer man til at tale om sprog og ikke bare med sprog. Og det er også noget af det, man ved, der har en stor betydning for børns sprogtilegnelse, at de kan tale om sprog med hinanden. Det er en rigtig, rigtig god ting også. Og det er faktisk, når man sætter fokus på skrift, så kommer man til at tale om sprog. Og ikke bare nede i sproget, med sproget, men man kommer også til at tale om, hvad sprog egentlig er. Hvis vi for eksempel snakker om, hvad er et ord, eller hvad er et bogstav, så kommer vi jo til at snakke om sprog, og ikke bare med sprog. Altså, når vi sidder og taler sammen her, så taler vi jo både med sprog, fordi vi bruger sproget til at tale sammen i, men vi taler også om sprog, fordi sproget er emnet for vores samtale. Ikke også? Og det der med både at tale i sproget, men også om sproget, det har en god effekt på børns sprogtilegnelse, at de får den bevidsthed om, hvad sprog egentlig er for noget, og at det er noget, man også kan tale om. Når du går ud og siger, at sprog, mundtligt og skriftligt, nærmest bør starte samtidig, er der så nogen, der løfter øjenbrynene ude i den pædagogiske praksis? Ja, det er der da nogle gange. Og det kan jeg da også godt forstå, for det lyder jo også vildt at sige, at man skal arbejde med skriftsprog så tidligt. Ikke også? For jeg arbejder jo med skriftsprog lige nede i vuggestuealderen. Og det kan man da godt sige, det er rigtig tidligt. Det kan jeg godt forstå, at folk reagerer på. Men man skal selvfølgelig arbejde med skriftsprog på en måde, som passer til børn i den alder. Man skal jo ikke arbejde med skriftsprog på den samme måde, som man gør i skolen. Man skal jo lige præcis tilpasse det til den aldersgruppe, man arbejder med. Tilpasse det til de interesser, de har, så det er det, man tager afsæt i. Tilpasse det til det udviklingstrin, de er på, og til den måde, de lærer på. Men ellers så kan man jo sige, at det skriftlige sprog er mere abstrakt end det mundtlige. Og derfor er det selvfølgelig også vigtigt, at når vi skal introducere skrift for børn, så skal det hele tiden forankres til noget meget konkret og noget sanseligt. Små børn, de lærer jo gennem sansninger. Det kender vi godt, når bittesmå børn, de skal lære noget, så putter de tingene i munden. Ikke? Det er deres første måde at opleve og lære noget om ting på. Og de vil gerne røre, og de vil gerne have det gennem deres sanser. Og derfor, hvis man arbejder med skrift med små børn, så skal man selvfølgelig hele tiden tænke, at det skal knyttes til noget konkret og noget sanseligt, som giver mening for dem. Men ellers skal man jo bare forstå, at sprog er, både det mundtlige og det skriftlige sprog, det er jo symboler for ting, der er i verden. Og det mundtlige sprog er jo også vigtigt at få koblet til konkrete genstande eller følelser eller oplevelser, som vi lige snakkede om før. Ikke også? Så sprog vil altid skulle kobles til noget, som er i verden. Tidlig skrift, det er alle de skriftsproglige møder, som børn de har, inden de starter i skolen eller inden de lærer at læse og skrive, kan man sige.
Altså man kan sige, at med det samfund, vi lever i i dag, så er der jo skriftsproglige møder for børn over det hele. Hvis du tænker på et barn, der står op om morgenen, så starter det med at gå ned til morgenbordet, og så tager det måske en trøje på, hvor der står et eller andet. Så spiser det morgenmad, og på mælken, der står der mælk, og på og så videre. Og så går de ned i, er de på vej i børnehave, og så går de forbi vejskilte, og når de kommer hjem fra børnehave, så møder de skrift på deres iPads og i tv og så videre og så videre. Så børn i dag, de møder skrift overalt. Det bygger på et teoretisk begreb, der hedder emergent literacy, som betyder gryende eller spirende tilgang til skrift. Og dermed også sagt, at skrift er ikke noget, der først rammer barnet, når man rammer skolen. Skrift er netop noget, der udvikles faktisk fra barnet bliver født, eller viden om skriftsprog bliver udviklet fra, man bliver født, og så opad. Så det her med at arbejde med tidlig skrift og arbejde med alle de her skriftsprogsmøder, der er i dagligdagen, det bliver i virkeligheden fundamentet for det, som barnet så senere skal bygge videre på ind i skolen. Så det er altså ikke sådan, at det bare sådan er helt ligegyldigt at arbejde med tidlig skrift. Det er faktisk en rigtig vigtig ballast at have med sig, når man starter i skolen, fordi det er det, man står på, når man skal til at lære skrift eller konventionel læsning og skrivning. Så det er faktisk lidt centralt, at barnet kommer i gang tidligt.